Velkommen til Bagneholm Studio og Soundboy Studio. I dag der skal vi kigge på en helt fantastisk multi-effekt unit. Det er faktisk verdens første multi-effekt unit. UE700 fra 1978. Den er inspireret af, at Bob Weir fra Grateful Death, han var træt af, at der altid lå kabler ud over det hele på scenen, og fik snakket med nogle ingeniører om at få lavet den her verdens første multi-effekt unit. Og den skal vi høre, hvordan den lyder. Og i dag der spiller jeg på en Duesenberg Paloma igennem en Bad Cat, og vi har et par DPA-mikrofoner på. Lad os høre, hvordan det her det lyder. Vi har noget phaser. Ibanez UE700. Hvad består sådan en kabel af? Ja, inde i der sidder der Maxon boards. Så i virkeligheden så er det Ibanez, der har lånt nogle Maxon boards og bygget det ind og sat deres eget fede navn på. Nede på de boards der sidder der en masse potmetre, som man kan tweake, så man kan faktisk skrue låget af og justere den til ens egen smag. Og blandt andet feedback-kredsløb og sådan noget. Og phaseren her er fantastisk. Og vi har speed, hastighed og slow, og det er dejligt. Dejligt. Vi har kompressoren, som i virkeligheden mere er en sustainer end en kompressor. Så der kan man lave nogle ret sjove. Her, fuld sustain og level. Holder den bare akkorden kørende. Især i samarbejde med en helt utrolig fantastisk distortion. Og så har vi en flanger, et modul, som også blev lavet i pedalform, FL305. Og den er super dejlig og kan selv oscillere. Og igen, der er det en af de her settings, man kan gå ned på boardet, hvis man gerne vil nørde det rigtig hårdt, og tweak det den ene eller den anden vej. Og det behøver man selvfølgelig ikke, men det er jo dejligt med selvoscillerende ting. Eller og hvis man hellere vil have noget mere almindelig flanger, så kan den også det, selvfølgelig. I det hele taget bare super lækkert. EQ'en er super fantastisk, har 10 bånd, og altså med masser af mad i bunden.
foran en rørforstærker, så man har lidt at sparke på her. Så lad os høre, hvordan man sådan kan få sådan en til at lyde, hvis vi lige starter helt. Lidt ned for feedbacken herover. Og så slow phaser speed. Det er uden distortion, så tager vi lige den på.